faldet af. Nej, det er det fandme ikke. Jeg kommer ikke derudfra. Er det? Nej, det er den ikke. Så kommer den ikke helt dernede. Så er flyet trukket ned. Den er stadig på. Den er der. Trollingman, Kingsize, ropar. Kommer derude. Kommer der. Den farer lige forbi os nu. Perfekt. Ja. Hur går det, kom? Ja, det går segt som 17 för oss. Vi har inte haft ett spel på grejerna. Ni då? Ja, vi brände ju en förut här vid 3-tiden. Det var en rätt stor fisk. Alltså, vi har på 20 minuter med den. Men det klickar bara av. Så det måste man göra. Ja, nej, det låter surt. Jag bara får dem igen. Ja, jag hörde det ju. Nej, vi har inte haft ett spel. Så att, jag vet inte, det låter lite otäck för alla nu. Nej, det kommer nog ett steg till. Så det är bara här nu. Ja, jag och Jonas är jävla dumkliniga jävlar. Vi kör till 11 ikväll. Lätt. Ja, det är helt rätt. Det gör de med. Tack. Nå, nu bliver den sgu sur dernede i boksen. Jeg ved ikke. Hvad? Ja, hold fast. Ja. Kræftigt. 6 kilo. 6 kilo igen. Og lige lægge ned, indtil vi lige Jeg sætter mig lige her på... Det er klart. Ja, den er bare flot. Er du færdig? Er du færdig med at lege? Det bliver aldrig. Det er min. Han skulle bare bo i Bornholm. Jamen, så går du bare ned og sove igen. Nat, nat. Det er godt at gøre det. SSK, så har Krille lige taget en 6 kilo, og den tog på sideplaneren bygbelastet med 10 gram bly på en understen salmon. Tillykke, Krille. Og tillykke fra Sus. Og tillykke fra Vejrøge. Og Simone. Ja, her i det område. Og Jordi. Der er ikke andet bare at blive ved, du. Der er gået fra Solar. Det var lige efter, at jeg havde sænket farten på motoren, du. Det hørte det godt. Hvad gik du? Nej, vi gik mellem 2,6 og 2,9. Det kom for langt væk, det så. Ja. Det kan vi godt sætte igen. Hold op.
Det er sgu nærmere allerede. Det vil sige 2, 2,5. 2,5, 3. EJ från 15. EJ är där med. Hur går det för er? Så. Ja, vi har brett på ena sidan så är det helikopterplattan och vänder söderut nu. Ja, rätt faktiskt. Ja, de kör på så får de hoppas att händerna med. Ja, det kommer flera fiskar, du tar av de jävlarna. Får de bara. Klart slut. Slutkom. Hører dem, der kommer flere fisk nu. Ja. Når hjulet er helt tilbage, altså håndtaget, så stiller jeg bremsen efter det. Okay. Når den er helt tilbage der? Ja, så stiller jeg bremsen efter det. Sådan lige inden den trækker, ikke? Altså. Jamen, jeg synes, det hjul, jeg overtog fra dig, var meget stramt. Ja, det er det også, fordi den, når du spænder, når du kører ikke, så er den frem. Ja. Men når du kører tilbage, så løfter den. Ja, ja, det gør den. Jeg tror også dem her, ikke? Okay. Og vi skal nette og lande og det der, ikke? Ja. Synes jeg. Hvad mener du? Det med at tåle lige af. Ja, okay. Det er lidt i. Det kan det godt gøre, ikke? Ja. Men jeg skulle have under sten på igen. Ja, de andre der. Ja, jeg kører stien. Ja, det gør du jo. Også den lille solo, ja. Det er altså ikke mange, der kan sætte på. Nej.
Det er nok det, der skal til, Henrik. Det er det, så jeg ikke har gjort. Det kan jeg se ud. Jamen, de starter den jo i overfladen. Det kan du ikke glemme med. Billeden får den til hjelmen. Ja, kom. Vi landar precis en 17,5 vet du. Åh, fan. Jamen, landede 17 halver. Tackar. Hvad er de? Landede 17 halver. Ja, vi har sett hjelmen från Ryssland. Han er også lidt på huset. Grattis lag igen på stranden. Nej, der røg en stang. Det var en, der var hug på den. Røg der en stang med hjul og hele lortet. Der var hug på den. Har du noget ude? Har du ringen ude? Ja. Giv den op. Og så bare opend, og så bare hold. Jo, op på den. Jamen, tog du ud op efter den? Ja, jeg skal bare have den ude. Stod du med den? Nej, det stod der. Stod den bare løs der? Ja. Prøv at hive ind. Det skal du hugge på, mand. 50 meter ude? Ja. Fordi du ikke har sat bil på? Ja. Så du den ikke? Men jeg så godt, det skete noget med, jeg tænker, jeg er ikke lige fri. Det er sygt. Ja, jeg har ikke noget med. Nej, vi går sgu den anden vej. Så er der fisk, der lige har hugget hele lortet. Ja. Hvorfor slukke? Har du slukket på videooptageren? Nej. Så har du filmet det? Nej, den er nede ved... Ja, det har den.